Ingen hånd op, for der går en hånd op. Ingen hånd op, for der går en hånd. I Svendborg, i Forborg, i Ringe, på Langeland og Ærø, på hele Sydfyn. Diablo. Ja, rigtig hjertelig god formiddag og velkommen til Diablo live her fra Vestre Skole. Og lad mig starte med at sige tak til dig, Christian Kliff, for det er jo dig, der har budt os velkommen her. Du er viseskoleleder. Kan du ikke starte med at fortælle os, hvad er Vestre Skole egentlig for et sted? Jamen, Vestre Skole er en folkeskole her i Svendborg med 330 elever fra 0. til 6. klasse. Vi er en skole, som repræsenterer det danske samfund, kan man sige, med familier i alle, med alle indkomster. Vi er multikulturelt, kan man sige. Vi har 26 lande med 24 sprog her på skolen, som repræsenterer jamen, det, vi kan kalde Danmark i dag. Og der er ikke nogen sådan store grupperinger. Det er sådan i virkeligheden spredt ud på rigtig mange lande, så det er sådan en rigtig smeltedigel af forskellige kulturer, der er her. Det er lige netop det, der er. Vi har fra Frankrig, vi har fra Polen, Tyskland, Vietnam, Syrien osv. osv. Så vi har fra ja, hele verden, kan man sige. Og det er jo også en af de ting, som gør, at sådan et samarbejde i dag, hvor Planbørnefonden er her og præsenterer, gør noget specielt, fordi det samler et eller andet, kan man sige. Og at Planbørnefonden har valgt Vestre Skole blandt fire andre skoler, det hænger blandt andet sammen med, at I mange år har arbejdet med ulandskalendermaterialet. Hvorfor er det, I bruger det og bruger så meget energi på det? Jamen det er fordi det er et rigtig rigtig godt undervisningsmateriale. Det er et materiale der er gennemarbejdet. Det skaber kan man sige et stort tværfagligt snit i forbindelse med alle fagene. Og så er der jo det her med at det giver også vores børn her i Danmark et indblik i hvordan er det at være barn i andre lande og hvordan er forskellen i det kan man sige. Så det er rigtig rigtig interessant. Lige her lidt senere, der skal Bubber og Shaka Loveless blandt andet jo altså præsentere en film fra Dakar og fortælle noget om, hvordan det er. Har eleverne glædet sig til at møde de to? Det må vi sige. Det har været meget, meget svært at holde dem i ro her til morgen, da vi starter hver dag med morgensang, og der dukkede Bubber og resten af flokken op. Og det var svært at holde dem i ro, kan vi ikke sige det sådan? Og det ser ud som om, at værkøderne også har forstået, at det her er en festedag, for solen skinner fra en næsten skyfri himmel. I dag handler det om børnenes ulandskalender. Det er Plan Børnefonden, der er årets organisation. Og nu står jeg sammen med dig, Andreas Malmos. Og kan du ikke starte med at fortælle, hvilken rolle du har i Plan Børnefonden? Jamen, jeg er projektleder for Plan Børnefonden, og det har ligesom været mig, der har stået for, at efter vi fik tildelt børnenes ulandskalender, at lave en oplysningskampagne om Bangladesh og årets projekt i Dakars slumområder, og informere børn og unge om det. Ja, for udover at man som årets organisation jo får mulighed for at finansielt profitere på det, så får man jo også en enestående chance for at komme ud med materiale, hvor man kan oplyse danskerne om sagen, man står for. Ja, det er helt rigtigt. Altså, en af de mærkesager, vi har, det er jo sådan noget som at få børn i skole de steder, hvor det har lidt svært ved det. Sådan noget som at stoppe børneægteskaber. Så det er selvfølgelig en rigtig god mulighed for os at prøve at fortælle om nogle af de forhold, der er i de her lande, som vi arbejder i. Du har selv boet i Bangladesh i halvandet år. Hvad er det for et land? Jamen, det er jo et vildt land på mange, mange forskellige måder. Altså man kan sige, jeg plejer altid at sige, at Bangladesh det er sådan et land, der er lidt ramt af alle de udfordringer, som jeg tror, nogen nation kunne være ramt af. En ting er klimaforandringer, ikke? Hvor mere og mere landet forsvinder på grund af stigende vandstand. Det er selvfølgelig fattigdom. Det er korruption. Samtidig er det også et land, der har udviklet sig ret godt over de sidste 40 år og har høj vækst, men det er jo også lidt en gang imellem på bekostning af de fattigste i samfundet. Nu har I jo fået børnenes ulandskalender. I har fået Bubber og Shaka Loveless med. Jeg ved, at Bubber var ude også og se nogle af de steder, det handler om. Hvordan var den tur? Ja, det var en fed tur. Det var første gang, jeg var med Bubber på den måde, og den måde han ligesom, når han kommer ned i et slumområde i Bangladesh, hvor der er selvfølgelig meget beskidt, der kommer ikke nogen skraldevogne og henter det, som vi kender det. Det er enormt fattigt, det er blikskuer og sådan nogle ting. Men den måde, han møder de her mennesker på, og den måde, de tog imod ham på med smil, og I kender jo alle sammen Bubber, han tog bare fat og filmede med sin telefon og snakkede med alle de her mennesker og prøvede at forstå, hvad det var for en liv, de levede. Og vi har også Bubber og Shaka Loveless med her. Lidt senere kommer de ud og laver interview her ved vores mobile studie. Men inden da vil jeg gerne lige runde af med at sige, altså hvad betyder det for jer i Plan Børnefonden at få sådan en chance som at være bag årets ulandskalender? Det er jo Danida og så også DR, der står bag. Ja. Jamen det betyder jo alt faktisk, for det betyder, at vi kan gå ned og gøre noget ved det, som er et af de store problemer i de slumområder, hvor vi arbejder i. Og det er, at
halvdelen af alle de børn, som starter i skolen, de bliver taget ud igen ret hurtigt, omkring måske 5., 6., 7. klasse. Og det gør de i høj grad, fordi drengene de skal ud og arbejde og tjene til familien, og ofte så bliver pigerne faktisk skiftet bort. Og det er jo et kæmpe problem for sådan et samfund, hvor der er rigtig mange unge mennesker, og hvis de ikke får en uddannelse, jamen så kan de faktisk ikke hjælpe deres familier ud af fattigdom. Så man kan høre, at der er altså god brug for indsatsen. Lidt senere skal vi tale med både Bubber, der har været afsted, og Jacques Loveless, der har lavet en sang om byen, det blandt andet handler om, nemlig Dakar. Tusind tak, fordi du kom. Selv tak. Og nu har vi fået besøg her ved det mobile studie af Bubber. Det er halvanden måned siden, du kom hjem fra besøget i blandt andet byen Dakar. Velkommen til vores mobile studie. Jamen, tusind tak. Det er meget, meget hyggeligt, og vi har jo godt vejr i dag. Solen, den skinner, og det ser ud som om, at det bliver en rigtig, rigtig god dag. Det gør det i hvert fald for os, fordi vi er kommet til skolen her i Svendborg og skal fortælle lidt om netop vores tur. I var afsted i en god uges tid til et af de fattigste steder i verden. Hvordan var det? Jamen, Bangladesh er jo sindssygt fattigt, og det er jo fattigt, fordi blandt andet fordi, at vi har fundet ud af det i Danmark for rigtig, rigtig mange år siden, at det der med en uddannelse, det kan godt betale sig. Og netop når folk ikke får en uddannelse, så fastholder dem den fattigdommen. Og det der med at være i slumområder, altså man regner med, at cirka 1 milliard mennesker på verdensplan bor i slumområder. Slumområder, det er jo de områder, der ligger sådan uden for byerne, hvor folk har slået sig ned i blikskure og noget, der er endnu værre. Der bor de en hel familie, og regntiden kommer, og alt bliver skyllet væk, og så bliver det bygget op igen. Der er ikke nogen sanitet, der er ikke noget strøm, der er ikke noget renovation, så alt bliver brændt af, og det ligner bare noget, der er løgn. Og alligevel så er der både et håb, og der er en fremtid, men der er bare desværre ikke, og det er det, som Plan Børnefonden skal hjælpe med hjælp fra pengene, børnenes ulandskalender, at projektet er, at i Dhaka, som ligger i Bangladesh, hovedstaden i Bangladesh, der er over halvdelen af ungerne, de går ikke i skole på nuværende tidspunkt, og hvis de ikke går i skole, hvis de ikke får en uddannelse, så vil det så fastholde dem, altså så næste generation heller ikke kan bevæge sig ud af den her fattigdom, og det er ligesom hele projektet går ud på at få så mange drenge og piger i skole som overhovedet muligt. Nu nævnte du selv, at på trods af alle fortrædelighederne, så er der alligevel et håb, og der er en positiv stemning. Hvordan mærker man det? Jamen, det mærker man jo på, fordi du ved, når så børn bliver børn og er børn og får lov til at være børn, når de ikke skal arbejde, eller når de ikke skal have pligter, eller når de ikke skal pukles rundt på den ene eller anden måde der, så sidder de jo og klipper gamle plastikposer i stykker, eller så sidder de og laver, får fat i noget gammelt pap og sidder og snitter nogle stænger, og så er der masser af dem, lige præcis i det område, vi var, og det jeg så, det er, at de går ned på den store plads, hvor der ikke er mennesker endnu. Det kommer der, for der bliver fyldt op lige så stille og roligt, men der, hvor de så har mulighed for at løbe rundt og lege, der laver de deres egne drager. Og det går de rigtig, rigtig meget op i, og det er jo fuldstændig som at se danske børn lege med deres ting, eller man ser den der naturlige glæde og det der grin, og at der er en tryghed i alt uroen stadigvæk, og det er jo ligesom sådan nogle ting, som man holder sig fast i og siger bare, det skal sgu nok gå. Nu har jeg været rundt på et par skoler allerede. Jeg tror, vi er den tredje skole. Hvordan tager børnene imod det? Jamen, det er jo klart, altså de sidder fra første til 6., 0. tror jeg, til 6. klasse, og det er jo, kan man sige, et ordentligt spænd på målgruppen der, så det er klart, at nogen hører efter måske mere end andre, måske nu har nogen, det er jo en times film og musik og snak om en fremmed kultur, det er måske også for de helt små, også sådan lidt grænseoverskridende at sidde på et gymnastikgulv der, og så bare høre på alle de her ting. Men på den anden side, så er der noget der hvor genkendelsen bliver stor og rigtig, rigtig mange ting. Og det her, det er jo lavet ligesom, kan man sige, som et undervisningssæt. Så det der med, at nu har de så fået en introduktion til det, og så er det jo meningen, at lærerne skal tage det videre, det næste skridt, og så bruge undervisningsmaterialet. Og så fortælle om, kan man sige, en anden kultur. Fortælle om det at vokse op i slumkvarter. Fortælle om det at være fattig og ikke have de samme kår. Og så især fortælle om, hvorfor uddannelse er så sindssygt vigtigt.
Nu lige om lidt, der skal I, og så skal børnene blandt andet se noget af filmen. Vi andre, vi må vente til, den bliver vist på tv. Hvornår er det, vi kan glæde os til den? Jamen altså, allerede nu ligger den på nettet. Man kan gå ind på det, der hedder, der ligger faktisk tre film af mine, og så ligger der også masser af det der er lavet for Ultra. Og det, man kan sige, det er, at nu ligger det på det, der hedder ulandskalender.dk, og der kan man så finde det der undervisningsmateriale. Og så ved jeg så ikke helt, men op til julekalenderen, der tror jeg, det bliver sendt. Tak for det, Bure. Jamen, selv tak, og tak for interessen. I dag sender vi live fra Vester Skole, og det er fordi Plan Børnefonden er på besøg for at præsentere årets ulandskalender. Vi talte lige før med Bubber, der jo altså har været i Bangladesh og set alle fortrædelighederne. Det er du ikke endnu, men du har læst en del om det. Jeg kan sige velkommen her til det mobilstudie til Shaka Loveless. Godmorgen. Godmorgen. Og du har læst en del om Bangladesh, og det er der jo altså kommet en sang ud af, som også bliver brugt i det her projekt. Kan du prøve at fortælle lidt om den? Ja, altså det er en sang, der hedder Op for Dhaka, og det som den ligesom handler om, det er hvordan et børneliv kan tage sig ud, især hvis man er et fattig barn i Bangladesh. Det er med at have drømme om gerne at ville dygtiggøre sig, gerne at ville lære at gå i skole, men på den anden side også, hvor svært det så kan være, når man er tvunget ud i at skulle arbejde og lave børnearbejde. Når man har hørt mange af dine andre sange, så handler mange af dem, som jeg hører dem i hvert fald, som at kæmpe med sig selv for at tage de nogle næste skridt i livet, for at bryde nogle barrierer og sådan nå til næste skridt i livet. Og det er vel også lidt af det her med at hjælpe folk videre? Jamen altså, det håber jeg da. Altså, det vigtigste for mig har sådan set været at prøve at skabe nogle billeder på en anden måde, end fotos og tekst kan gøre. Men det her med, nogle gange, når man hører noget med musik, så bliver der skabt nogle andre billeder for den indre nethinde, og det er det, jeg gerne vil gøre. Altså især i forhold til, at det er jo en del af undervisningsmaterialet, så hvis det kan skabe en større forståelse for, at verden er et stort sted, og at vi ikke alle sammen har de samme forudsætninger, så er jeg rigtig glad. Du har været rundt nu, det er den tredje skole, det her. Hvordan bliver der taget imod jer, når I kommer rundt med materialet? Jeg synes, folk er rigtig søde, og det er jo altid det er sjovt for mig personligt at se, hvordan sangen den bliver taget imod, men jeg synes, det har været meget positivt indtil videre. Og det er dejligt at mærke, at børnene er sgu altid klar på at lære noget om, hvor stor verden er, og lære noget nyt. Hvordan føles det som artist at kunne bruge sit arbejde som platform til at hjælpe nogle mennesker, man aldrig har mødt, men hvor man ved, man gør en forskel? Det er jo dejligt. Det er jo på en eller anden måde det hele handler om. Altså, man kan sige, musik er jo kommunikation, og en af de tidligste kommunikationsformer, der har været. Så jeg synes, det er rart at ligesom bruge det her på forskellige platforme. Og hvis det kan hjælpe til at skabe en større forståelse, også bare når det kan hjælpe med at gøre nogle folk glade, så bliver jeg også glad. Og det er der alt muligt god grund til at være, for i dag er en dag med solskin. Jeg tager det som et tegn for de højere magter. Der er præsentation af børnenes ulandskalender. Det er Plan Børnefonden. Det har været en skøn dag. Tak til alle, der har været forbi. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.